Det må du være. Mit navn er forresten Linse. Hej, Lebelunger. Hej, skatter. Hvordan går det med dig? Fint. Vil du ikke sove der? Klokken er ved 7-tiden, og så tænker jeg på, at vi tager i byen senere. Jo. Okay, jeg lægger mig til at sove. Ikke helt Når jeg kan måske drømme de bamse. Det må du vel godt. Hej, Lone. Det er min lille Lone derhen. Lille Lone, hold din kæft. Lille Lone, jeg kan ikke sove på grund af dig. Hej, Linse her. Så Lille Lone sover stadig. Og det er så irriterende. Hun skal altid sove så længe. Og alt det der, som Lille Lone gør. Okay. Så skal jeg hen. Jeg tror nok, jeg lader hende sove lidt. Okay, nu går jeg og lægger hende. Hallo, Lebelunger. Nå, undskyld. Jeg tænker på, at vi tager i byen nu, eller vil du helst lige om lidt? Vi kan godt gå i bøen. Nu? Ja. Okay. Jeg går lige i bad. Ja. Vi alle hedder Justin Bieber, ikke også? Ikke også? Hallo, Lone. Han er så grim. Vel, skyder ham, ikke også? Og nu er han død. Det må I undskylde alt, som kan lide ham. Men han er død nu. Og alle, som vil gerne vide det, men han er bøsse. Det ved vi. Og vi er engang Bieber-fan. Ja. Okay. Kan så, Lone, Ja. tager vi sgu da lige i byen nu? Ja. Gør vi nok. Ej, jeg går så lige ind i den der butik derovre. Venter du ikke lige her? Ja.
en af de her. Hallo. Jeg tænker på, at vi sådan måske kunne gå lidt restaurant. Okay. Eller Lone, vil du ikke det? Hvad? Vil du ikke på restaurant? Jo. Skal I have lidt brød? Skal vi nok. Brød skal vi nok. Ja, og kom. Vi skal i skue. Nå, men vi venter i. Hallo, hvis jeg er her igen. Okay, så nu. Så. Stop. Og så nu er vi færdige på restauranten. Nå. Nu sidder vi så på restauranten. Ej, altså jeg vil lige, vi var færdige med den. Undskyld. Ej, det er vi ikke. Vi er færdige med at bestille. Og nu går vi så hjem, og nu er det nat, og så sover vi.